Som restauratør i dag, så bruger man rigtig meget personaletid på at have pæne glas og bestik til sine kunder. Det kan man undgå ved at investere i et æg, vores nye Bestak 60. Saltene, vi har i det danske vand, kan ikke fjernes med sæbe og afspænding. De skal fjernes via med en varmfiltrering. Det gør, at glas og bestik kommer ud og ikke behøver at blive efterpoleret. Normalvis kan man godt polere et glas op, så man får sine pletter væk. Men pletterne vil i princippet bare blive tværet ud til sådan en tynd film, som sidder på glasset, og det vil ikke have glans. Modsat, når man tager et glas, som er vasket i RO-vand, så vil det her glas, det vil have glans. Der er rigtig, rigtig mange restauratører i Danmark i dag, som har valgt ikke at pudse glas og bestik. Det er D'Angleterre, det er Geranium, det er Cadeau, det er restaurant AOC med flere. Grunden til, at restauratørerne de vælger af ordlæggende i dag, det er jo den store personalbesparelse, der er både i kroner og øre, men også i tid. Så det er typisk 30-40.000 kroner om året, og et sted mellem 200-300 mandetimer, som kan bruges på mere relevant arbejde, end en stor pusser på lære glas og bestik.